Så nu har jeg lige været ude i et erhvervsnetværk og præsenteret min nye medlemsklub. En medlemsklub, der måske også kunne være interessant for dig, hvis du sidder i et erhvervsnetværk, eller hvis du er virksomhedsejer. Min medlemsklub kan give jeres medarbejdere frit valg imellem forskellige redskaber til de kriser, man nu kan komme i. Kriser, der kan gøre, at jeres medarbejdere bliver mindre mødestabile. Det er kriser, du rent faktisk meget nemt kan tilbyde dine medarbejdere redskaber til via min medlemsklub. Har du lyst til at høre mere?